Jeg hedder Karen Kallesø, og jeg er afdelingslæge og seniorforsker i børne- og ungdomspsykiatrisk afdeling. Mit forskningsfelt er psykologisk behandling af børn og unge med funktionelle lidelser. Det vil sige, hvor de oplever at have fysiske symptomer, uden at man kan finde en veldefineret fysisk årsagsforklaring på det, når man laver forskellige undersøgelser, for eksempel blodprøver eller røntgenundersøgelser. Vores aktuelle projekt handler om internetbaseret psykologisk behandling til børn og unge med funktionelle mavelidelser. Det er sådan så, at vi ved, at rigtig mange børn og unge faktisk lider af fysiske symptomer fra maven, og hvor de har behov for hjælp, og det er der ikke ret meget hjælp til i Danmark generelt set. Derfor har man faktisk i Sverige lavet nogle internetbaserede psykologiske behandlingsprogrammer til deciderede børn og unge med de her fysiske symptomer fra maven. Og vist rigtig god effekt af det, både i forhold til at reducere symptomer, men også i forhold til deres livskvalitet og det at komme ud og have et normalt børne- og ungdomsliv. Man kan også se, at det faktisk sparer penge i samfundet generelt. Og de her programmer, dem har vi i vores forskergruppe oversat til dansk og skal afprøve til børn og unge mellem 8 og 17 år. Vi ved nemlig, at der er mange faktorer, der har betydning for, om vi kan hjælpe med de her funktionelle mavesymptomer. Og meget af det handler om den adfærd, som børn og unge har. Det vil sige den undgåelsesadfærd, som de tit har, hvor de undgår forskellige madvarer eller forskellige aktiviteter, f.eks. at komme i skole eller tage til sport. Og det, de faktisk er i gang med, det er adfærdsmedicin. Det er simpelthen at eksponere sig over for nogle af de ting, som de har undgået hidtil, og som har gjort og været med til simpelthen også at vedligeholde, at de faktisk har de her fysiske symptomer, som gør, at de ikke kan fungere normalt i hverdagen. I forhold til vores internetbehandlingsprogrammer til børn og unge med funktionelle lidelser, så har vi et rigtig stort håb om at nå ud til mange børn og unge på sigt. Vi ved, at minimum 50% af de børn og unge, der kommer i maveambulatorierne på børneafdelingerne, der er det den her type af symptomer, de faktisk kommer med. Derfor kan de her programmer potentielt set få rigtig stor betydning i Danmark, fordi vi faktisk ikke har et kvalificeret og standardiseret behandlingstilbud til den her patientgruppe. Det, der gjorde mig interesseret i forskning, det er muligheden for at fordybe mig inden for et område. Det er simpelthen den her med at kunne gå ned i detaljen og tænke, hvorfor er det lige det her, det sker? Hvordan kan vi rykke den enkelte patient? Jeg har arbejdet rigtig meget i mit forskningsliv med psykologisk behandling generelt set, og det er utrolig fascinerende, den her med at kunne rykke patienters symptomer ved den psykologiske behandling. Jeg lærer hele tiden noget nyt og bliver inspireret af mine kolleger til at kigge nye veje hen og få nye forskningsprojekter og hjælpe patienterne, som jo faktisk også er det, der er mit hovedønske i min forskning. Det bedste ved at arbejde i Region Midt er at få muligheden for at kombinere forskning og klinisk arbejde. Jeg er meget taknemmelig for at kunne lave den her kobling, fordi det giver mig rigtig meget både at se patienterne, men også at kunne fordybe mig og gå ind i, hvordan vi egentlig kan hjælpe dem og udvikle behandlingen på længere sigt. Når jeg ikke er forsker, så kan jeg rigtig godt lide at opleve verden og være ude og se andre kulturer og opleve de forskelle, der kan være der. Det er både sådan, hvad kan man sige, menneskene, men det er også bare hele atmosfæren og maden og stemningen der, hvor man kommer hen.